En trevlig tur i skogen, kille. Tack så mycket. Varsågod. Joachim, så er vi på vej igen. Lad mig høre lidt om, hvad for nogle forventninger har du egentlig til efterårsruten? Jamen, jeg forventer, at det kommer til at gå i silende regn. Alright. Godmorgen. Godmorgen. Hvad lavede du i går? Jamen, jeg var ude og gå en god tur. Det var igen, vejret holdt rigtig flot, og vi fik gået mange kilometer. Hvad skete der så? Så nåede vi frem til en sø, som vi har kamperet ved. Hvad skete der så? Så kamperede vi. Hvad skete der så? Jamen, så sad vi og lavede bål, og... Havde du fødselsdag i går? Så var der noget med noget fødselsdag. Joachim har fødselsdag. Så spiste vi lavkage, eller faktisk pandekagekage, nede ved søen. Og varm kakao og lys med melodi i. At du har pyntet den og op og ned på siderne. Konditorstil. Konditorstil. Men ja, tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Joachim. Tak. Skal vi udbringe en skål? Ja. Vildmarks konditor. Måske bare et længe leve, og så tre gange hurra. Længe leve, Joachim, længe leve. Hurra! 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 Hurra. Så spiste vi det, og så bålede vi, og så var der øl til chili con carne, surprise øl og en lille bonekamp. Det var så fint. Hvad skal vi spise, Mads? Vi skal have pulver. Hvor meget pulver? 2,5 kilo pulver. Hver? Vi har gang i noget høns og karrieris. Jeg er ved at tilberede indiansk fladbrød. Jeg har gennemført et super tactical træningsprogram, og vi kører. Vi har været ude og slagte en høne og plukket den. Og lavet den til pulver, og så puttet den ned i gryden. Kæmpe arbejde. Herovre har vi en angula stående ved pizzaovnen. Der er gået 6 minutter og 20 sekunder. Vi skal bruge 650 ml vand. Hvordan fik I den i frystøjet? Jeg havde sådan noget tørre is med. Ja. Prøv lige at tænde den der lys ned i den gang. Nej, det er ikke engang, hva'? Altså, det ser sgu bedre ud, synes jeg, end noget af det der knor-shit. Ja. Fra sidste år. Jeg håber også, at det er bedre end knor-shit. Mikkel, hvad forventer du dig af den her tur? Jamen altså, jeg forventer, at vi går ud og går en tur. Jeg forventer, at det bliver lidt lettere end sidst, trods alt. Vi har ikke så meget gear med og sådan noget. Der tror jeg, at jeg er i hvert fald bedre forberedt der. Fandt med et godt æble, det her? Ja, de er rigtig lækre. Ej, nu kommer det sol også. Men til gengæld har vi vejret imod os, vi har temperaturen imod os, vi har måske også terræn imod os. Jeg kender slet ikke terrænet, det bliver også spændende at se. Jeg tror, at vi kommer til at møde nogle udfordringer, vi ikke mødte sidst. Vi skal ud i noget med et nedlagt shelter og sådan noget, og måske sove tæt den nat, og der er mange ubekendte i det, synes jeg. Selvom jeg er Det bliver hårdt, men det bliver godt. Hvorfor bliver det godt? Det kan jeg ikke afsløre. Jeg glæder mig helt vildt meget til at komme afsted, og jeg glæder mig til at gå rundt i skoven i ruske. Hvad er det, du har fundet der, Joachim? Jamen, sådan biolog til biolog kan jeg sige, at det her det er en rød fluesvamp. Ja. Rød fluesvamp.
Det er en violet ametyst hat. Ikke fluesvamp, sandsynligvis spiselig. Jeg tror, man kan spise den. Og se her, hvordan det rødmer kødet herinde. Det lyder så lækkert kødet. Den er så flot, og et meget sådan... Den er meget sprød, ja. Meget fibret i kødet. De ser så sunde ud og lækre. Jamen, det her, det er en fedtet bælghat. Og så har den her næsten kantarellagtige farve. Mm. Man kan kende den jo på, at den har den her skede, som det hedder faktisk, ja, rundt om stokken. Ja. Og det er... Jeg synes, det lyder lækkert. Er det en spisesvamp? Det er en suttesvamp. Okay. Det er bare med at komme afsted, sådan set. Ja, hvordan bliver den, tror du, den tur? Jamen, jeg tror, det bliver en, lang tur med rygsæk på. Godmorgen. Godmorgen. Hvad lavede du i går? I går der gik jeg fra Rustunga af til en meget, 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 meget smuk lejrplads. Måske så skal du lige komme herover og filme en gang. Ud over landskabet, og hvis vi er helt stille, så kan man ligesom fornemme dalens skønhed. I dag der skal jeg gå så vidt jeg forstår, mellemlang rute på en 6 km eller sådan noget. Skal det passe? 12. Nå, okay. På med vanden. Hvad glæder du dig allermest til de sidste 5 sekunder her? Jamen altså til at komme ud og, og gå en tur. Alright, så er vi bare tilbage. Vi kører over broen nu. Og klokken er omkring 12. Vi skifter til vintertid i mellemtiden. Og kommer direkte fra Hørby. Og havde en fed oplevelse i går eftermiddags aften, nået frem i skumringen til vores lejrplads. Nået lige præcis efter halvanden times ildmarch. Nu skal vi ud på en 3-timers ildmarch. De sidste 2 timer kommer til at foregå med pandelygter. Hvad hedder det? Den shelter, vi er nået til nu, var optaget. Det var benhårdt gennem mudder, og mørket tog til. Klokken den er 16.09, og vi regner med at være fremme mellem 7 og 8 i aften. Når vi når frem, så laver Madsen en god gang gulasch. Lad os så komme afsted. Whatever, man. Vi fandt lige præcis shelteret, inden det blev helt mørkt. Og fik gang i en fantastisk ild og spiste gulasch. Og det var sgu fint. Og nu er vi bare tilbage til byen. Det var en fin tur. Fandt. Inde. Glæder os til næste etape. Måske til vinter i Knæhøj i Sne. Godt vejr. Og ellers vil vi bare takke af her fra Østlandsbroen. Tak for nu.